Shit, mand. Hey guys. I dag der er det tirsdag den 15. marts 2022. Og klokken den er vitterligt 4 om natten / morgenen. Oh my god. Og mit vækkeur vækker mig bare 3:45. Altså, det er om natten. Det er seriøst sindssygt, det her. Jeg har stået så tidligt op her, fordi at i dag skal jeg rejse til Tenerife med mine veninder. Og vi flyver 6:15 om morgenen, så derfor skal jeg tidligt op. Men til gengæld bare, at vi står op, så vi kan komme ud og rejse. Så er klokken. Høj, sydskilling. Hvad er den, Lolly? Den er nu bliver det. Klokken er 6:15. Klokken den er 6:15, og vi er inde i den her, alle kender den godt, tax-free. Og vi glæder os egentlig bare til at komme med flyveren. Vi skal borte 6:30. Smil du på. Sig, hvad status? Status er lige nu, at vi står og venter på... Se, hvor lang køen er. Det er meget muligt, vi snart besvimer. Ja. Og det regner åbenbart i tændedreng. Men kun til anden. Og vi skal have en sandwich. Yes. Hvad skal du have? Ved ikke endnu. Ved ikke endnu. Jeg fik et godt rundstykke derhjemme fra ovnen, så to faktisk en dag, så jeg er ikke så sulten. Hvad fik du i går? Jeg fandt i går et kamera. Fandt du det? Jeg fandt det, og gæt hvor ikke? Det lå henne. Hvor? Nederst i min kasse med svømmetøj. Hvorfor? Hvem får den syge idé at lægge det der? Det var svømmetøj. Altså bikini og hvad? Og hende er bare blamed. Det tager du altså ikke med. Det skal altså ikke med, Louise Madsen. Shampoo. Louise Shampoo Madsen. Fuck, hvor sjovt. Klokken den er 6:30, og vi sidder faktisk ved vores gate lige nu. A21. Og vi sidder lige her alle sammen på række. 450 kalorier. Og vi har købt nogle ting på lavkagehuset, fordi at så kan vi frøde noget i flymaskinen. Jeg har alligevel ligesom i skolen. Ja. Vi skal flyve 5,5 timer, ikke? Jo, alligevel mange timer, faktisk. Ja. Nu sidder vi i flymaskinen, og ja, vi sidder lige her alle fire på række. Det kan lige så meget på bagen for San Francisco. Ja, der. Wow. Sådan. Vi er ellers bare klar til at lette, og så er der bare udad mod Tenerife. Tenerife. Hvad sker der derovre på Bolivia? Bankstedet. Bankstedet. Top. Så klokken den er næsten 10:30. Jeg tror, vi har fløjet lidt over 2 timer, og vi mangler stadig 2 timer. Vi flyver over Portugal nu. Det er det. Det er det. Jeg er så bedste i fucking geografi, og det der, det er fucking Portugal. Jeg har allerede flækket og grint så meget på den her fucking flytur. Jeg sidder og sidder helt her. Tændedrengen. Har I ørepil? Det kan være, at nogen kan relatere til jer, så siger jeg. Det kan man sikkert høre, du siger. I har ørepil. Ja. Har I ørepil? Ja. Glæder høre. Gamle, sluk lige. Hvor vi er henne nu. Vi er landet på Tenerife nu, og sidder her sådan ved vores hotel. Vi har ikke fået vores værelse nu, fordi det var først klar kl. 15, så det var lidt besværligt med ind og skifte på toilettet og sådan noget her. Her sidder en lille Myrna, og her sidder en Mine. Og Olivia, hun er allerede henne ved vores solseng og lige får sig en tan. Hun er ikke så sulten nemlig, men jeg er faktisk ved at dø af sult. Ja, Olli og jeg, vi deler pommes. Ja, I deler pommes. Så vi har bare lige bestilt noget lækkert mad, så vi lige kan få noget frokost. Klokken er nemlig kun, ja, den er kun 20 minutter over 1. Ej, hvor har jeg været sygt. Altså, jeg har snart været oppe i 10 timer. Så nu er klokken faktisk 16:36 eller sådan noget der. Og jeg har seriøst været vågen i, jeg ved ikke hvor lang tid, så jeg føler, at den her dag har været dobbelt. I hvert fald, vi er kommet til vores hotelværelse, og vi blev så, hvad hedder det sådan, når man blev positivt overrasket. Altså, vi troede, det var lidt sådan noget lidt, ikke? Men det var så nice, det vi har fået. Og nu vil vi lige lave en lille lejlighedstur. Og Mene er vores vært i dagens anledning. Skal vi bare starte her? Ja. Hvad skal jeg sige? Nej, det er jo omvendt. Det er jo hende, der skal åbne for Louise. Nå ja. Nå ja. Kom ind her. Så først og fremmest, så har vi vores køkken her. Hvor vi kan lave en masse mad. Og så har vi bar her. Hvis man så går ind til venstre eller højre, hvor du er med venner. Så er der Louise og Olivias værelse. Og så har de så lige et skab, hvor de kan putte alle deres gode ting i. Og så har de også deres eget toilet herinde. Der er vores her. Og roser. Og så her så har vi så et spisebord, hvor vi kan spise morgenmad og frokost. Så kan vi ringe efter Gis. Her har vi sofa.
TV. Og så går vi her. Så kommer vi ind til det dream room her, hvor jeg kan sidde, jeg skal sove. Og vi har så også vores eget toilet herinde, der dufter. Og herover der har jeg så lige slået dørene op, men så kan man så åbne ud til haven. Godt. Og så har vi en nyslået kunstgræs her. Og så har vi nogle solstole og et hygge havebord. Og så har vi udsigt til resten af hotellet, men det er ret stort. Så. Altså det er et kæmpe det er hotel. Af hotellet, men noget af hotellet også. Ja, det ligger sådan i lejligheder-agtigt. Og så har vi sådan en lille havelov her. Men det er faktisk virkelig varmt lige her. Ja, altså, det er virkelig varmt. Altså man bager, som om det er 30 grader. Ja. Nå, men det var i hvert fald apartment-tur, så nu ved I, hvor vi skal bo i en uge. Vi så billeder på hjemmesiden, og så så sådan, det så slidt ud. Ja, det altså, så ikke sådan. Altså køkkenet og sådan noget der, og det er jo helt sådan nyrenoveret. Ja. Se en spænd stue. Prøv at filme og sige hej, hvis du vil. Okay. Og de ser lidt anderledes ud her i Spanien. Espanol. Tro det eller ej, men vi har lige været op og træne. De havde lige sådan et lille bitte fitnesscenter, altså sådan pavillon-agtigt. Men det var ret pænt. Men altså, det var ikke fordi det kunne så meget, men sådan er det jo, så har vi prøvet det. Og det var ikke min idé at træne. Nej, det var Olli og min. Men så fik vi lige forbrændt nogle kalorier. Lige lidt over 50. Altså, jeg var op klokken 15:45 i nat, som jeg har sagt 8 gange nu. Jeg føler sådan, at vi har haft to forskellige dage. Ja, det føler jeg også. Efter jeg landede her, så var det sådan lidt en ny dag. Ja. Så det er derfor, jeg ikke er træt. Og kan du sige, hvad vi skal nu? Nu skal vi hellere handle. Fordi at vi har jo vores egen lille lejlighed, som vi så med køkken og så videre. Så vi aftaler nogle morgen, og så handler vi ind og laver morgenmad og spiser på terrassen. Så det skal vi hellere handle til. Yes. Og 10 liter vand til hver. Ja. Vand, tak. Så ramte vi supermarkedet. Det er ikke så stort, prøv lige at vente om. Det her er basically det, der er. Whoop, whoop. Og nu skal vi vælge. Ej, se, der er de der små søde yoghurt. Ej, jeg fik altid sådan der, men der lille er ude at rejse. Der er Alpro. Ej, ja. Jeg får lige en iskaffe til Ollies forbrug. Altså, hvad skal der ske? Hvorfor gider den ikke om det? Okay, jeg tryller lige. Vi har smidt vlogging-kameraet frem i en knibesituation. Det er jo det. De her, de er satme tunge. Det er fordi, man må ikke drikke vandet her i Tenerife. På Tenerife. Så vi har sgu købt nogle her kæmpe dunke. De er altså lidt, lidt tunge at gå med. Altså, er der andre, der spiste nogle her, da I var små? Det her det er så bare lige med hvid chokolade, for det var det eneste, de havde. Men Mina og jeg, vi fandt dem lige, og vi vil lige teste dem. Vi ser, om de smager så godt, som man husker. Skål. Det er anderledes med hvid chokolade, men jeg kan godt huske smagen. Ja, 100. Acne. Til jer, der tænker, hvad gør du med pillerne, når du er hernede? Min hudlæge har sagt, at jeg bare skal tage en om dagen, så jeg kommer lige ned på halv dosis. Klokken er 20 minutter over 9, og jeg er simpelthen så smadret. Eller det er jeg engang. Nu er jeg blevet overtræt, men jeg er vildt næsten snart en døgner. Næsten. Ah, ikke helt vel, men jeg føler sgu. Jeg har levet i 2 døgn i dag. Jeg taler med mine blubber. Vi er det, man kalder en lille smule rød her til aften. Hvad? Hvorfor ikke her? Jeg ligner sådan en regnbue. Det ligner, du kun er smurt lige her. Men Olivia, hun er den type, der bliver så brun mega hurtigt. Ej, ej, det er virkelig grimt. Hvad? Det er jo fordi, din skygge fra din hage. I hvert fald, hvis I vil have en god læbpomad til meget tørre læber, når du er på ISO, der bare gør dine læber så gode, at læbpomaden holder virkelig lang tid, sådan der går alligevel ret lang tid, før du tænker, at du lige skal påføre et nyt lag. Det kunne balle. Købes på apoteket. Så god. Og jeg svæver mine læber, før du brugte vaseline. Det skal man ikke bruge. Mine læber blev fuldstændig spaltet af det, og jeg fik sår i mundvin og alt muligt. Det gjorde det helt meget værre. Men den her læbpomad, ikke? Altså, mine læber er virkelig pæne. Altså, jeg føler næsten aldrig, de har været så pæne før. Også bare sådan generelt, hvis du dealer lidt med sådan noget spaltede læber og sådan noget. Den her den gør altså et eller andet sejt. Men jeg vil bare lige sige, at i dag der har det været sådan lidt kaotisk dag, fordi sådan, du ved, vi har skulle rejse herhen, og sådan, vi skulle lige falde til, og sådan. Det, ja, vi skulle lige alt muligt. Vi har faktisk også været ude og spise aftensmad nu, men det her filmede jeg bare ikke lige helt. Men jeg glæder altså til resten af vloggen, fordi at, der skal jeg love for, at jeg lige får filmet nogle fede klip, når vi lige sådan er landet her. Så vil jeg bare lige sige godnat, og så ses vi i morgen. Hey guys, og godmorgen, og velkommen til en ny dag. I dag der er det onsdag den 16. marts 2022, og det er sådan vores første rigtige dag her på Tenerife. Jeg står lige her i vores indgang, eller sådan til vores sådan, have. Ej. Og klokken den er sådan der 9:15. Vi har alligevel fået over 10 timer søvn, fordi vi gik mega tidligt i seng i går, hvilket vi også virkelig trængte til. Men jeg føler mig bare sådan virkelig frisk og veludhvilet og sådan noget der, så det bliver en rigtig god dag. Og der er bare helt blå himmel og palmer, og det er virkelig rart. Det er sådan ret koldt om morgenen og sådan i skyggen-agtigt, men altså, det er jo virkelig rart sådan der i solen og sådan noget. Der dufter bare udlandet. Olivia og jeg, vi er de eneste, der lige er stået op. Katrine og Katrine, de sover stadigvæk inde i deres soveværelse. Vi var jo som sagt i supermarkedet i går for at handle ind og købe noget lidt morgenmad og sådan noget, så vi kan lave noget grilled cheese og så vi kan spise noget her, fordi morgenmaderne koster vist 12 euro om dagen. Mine vågner!
noget. Jeg er 10 år, jeg vågnede bare midt i nat. Det er når man går med kalsoner. Har hun allerede drukket det der? Shit. Vi har købt noget her, og så har vi noget smør. Vi skal bruge skinke og ost. Og hvorfor har de kun så lidt ost i deres package? Det her må være smør. Det er det her, de laver i Sims. Så har du en grilled cheese. Mums. Smager så godt, det her. Så nu er klokken lidt i 10, tror jeg, og vi er lige gået ned til poolen. Det er en kæmpe pool. Men det er sgu et håndklædehotel, kan I se? Der ligger bare håndklæder på alle de her liggestole. Om jeg havde sådan noget? Ja. Det er mig allerede på bordet. Så vi ligger lige her ved poolen, og der er en lille sky lige nu, så jeg tænkte lige, at jeg kunne svinge vloggingkameraet frem. Vi skal bare lige ligge her og tage i dag. Det bliver så nice. Så har vi bare poolen. Nå, vi ligger lige stadigvæk her ved poolen, det er virkelig rart. Og jeg ligger lige her ved siden af den her myrne som sidebakker. Hjernepiger ligger her selvfølgelig også. Men jeg vil lige give en lille anbefaling. Den her, den smager sindssygt godt. 7 Up Free. Totalt lækkert. Og den bog, som jeg læser. Det er den her bog, This Day. Og jeg har læst etteren. Og hvis nogen undrer sig, så er det altså den der Netflix-film 365 dage. Og det her, det er så toeren. Og jeg venter seriøst på, at den der toer 365 dage part 20 kommer ud. Fordi at den er seriøst så god af. Jeg kan virkelig godt lide filmen og bogen, og det her det er så bog nummer 2. Jeg fik den i julegave af min mor, hvis I kan huske det fra min julegavehaul. Men ja, så vi ligger bare her. Jeg føler allerede godt, at jeg er ved at få lidt tan. Har du lavet bog? Ja. Nå, jeg vil du vise, hvilken du har? Jeg læser en af os lyver. Ej, jeg, den vil jeg faktisk gerne købe. Den lyder ret spændende. Ja, ret spændende. Den er også New Yorks bestseller. Yeah. Det betyder at ja. Den er ret for, har jeg hørt. Hvad er det, I siger? Det er altså, det bedste er at læse en bog på ferien. Ja, og jeg læser normalt aldrig. Måske kunne du lade være med at kede dig så meget, hvis du læser en bog. Seriøst, vi kan godt ligge i sådan 10 minutter, så kigger på os. Så, yeah. Hvad nu? Ja. Yeah. Og sådan, ja, ikke noget nu. Nu ligger vi her. Så ja. Vi er lige på vej op til at skulle have noget frokost. Og I kan lige se, nu er vi gået hen i den anden side af vores sådan, hotel, og poolen, den er bare kæmpe. Altså overvej det her. Og vi har ikke lige været nede at svømme i det endnu, men det skal vi da godt nok. Så skal man lige over sådan en lille bro her. Og ja, ej. Ej, hvor er det så flot. Det er virkelig pænt. Og så ligger vi derovre, og så vores lejlighed er deromme bagved. Det er virkelig pænt. Ej, vi skal altså ned og svømme i det her vand. Vi skal bare svømme rundt. Og så er der lige sådan en lille ø der. Yeah. Klokken den er lidt i et, og vi skal lige hen og have noget frokost. Og vi går lige hen på sådan en strandcafé, der ligger herhenne til koblet hotellet. Så det bliver lækkert. Så har vi lige fået frokost, og vi har fået noget, der hedder kyllingefajita. Og en tune sandwich. Mene får lige en tune sandwich. Men det ser vildt lækkert ud, det her. Så klokken den er simpelthen ramt 6:30. Og vi har booket bord på noget, der hedder Bianco. Det er egentlig der, vi er på vej op nu. Det ligger sådan her op på taget agtigt. Og det skulle efter sigende være ret frødrende. Så ej, ui, jeg var også i fald. Så det er meget lækkert. Hvad skulle det efter sigende være? Være ret lækkert. Det er meget spændende at prøve af. Selvom vi er ikke særlig sultne, så det er lidt nederen at prøve noget godt i dag. Ja, men vi glæder os. Og så senere så skal vi ud og prøve byen af. Ja, vi skal lige tjekke ud, hvad der sker derinde. Ja. Se de her flotte palmer, man bare går ved. Altså, totalt ferie. Altså, jeg føler sådan, at den her by, det er sådan en Lego-by. Men vi skal i hvert fald herop. Og vi ved bare, hun har bare skrevet et eller andet. Det er herinde. Så nu sidder vi her ved Bianco, og klokken den er 6 minutter i 7. Og vi har fået vores mad. I kan se, ej, man sidder her ved taget, og der bare er palmer og flotte damer, som jeg lige vil vise jer nu. Vi har lige en Mene og en Olli. En Myrna. Og folk tror snart bare, jeg hedder Myrna. Det er bare et eller andet, jeg kalder hende. Så har vi lige noget lækkert mad. Ja, jeg hedder jo heller ikke Mene. Ja, og jeg har sådan en her lækker carbonara. Vi er kommet tilbage til lejligheden nu, og klokken er sådan lidt i 8 eller sådan noget der. Og vi er faktisk allerede begyndt at booze lidt, fordi at i dag der vil vi lige tage sådan hen til sådan festgade-agtigt, lige tjekke det ud. Og så skal vi i hvert fald også ud i weekenden, fordi der kommer de lokale også. Men nu skal Mene simpelthen lige tage en ølbong, fordi hun har simpelthen transporteret den hele vejen fra Danmark til Tenerife. Det får I sgu lige at se her. Ja, er du klar? Ja. Hey, hey, hey. Fik du den hele? På så kort tid? Så ja, vi sidder egentlig bare her og hygger med noget breezer og lidt vodka Red Bull. Det er sgu en god en. Og nu skal Ollies tur til at tænke sådan en bong der. Så er det sgu Ollies tur. Bang, sted, bang, sted. Hvad skete der? Kom derop igen. Okay, perfekt. Fækket ikke. Kom nu. Slip it. Ej, det er der, man bare lyst til at skrive. Fuck. Hello. Fucking lort, mand. Hvad står til os på åben fucking gade? Er det what? Okay, men hvorfor står han på en åben gade og siger, at vi skal ja, fordi jeg er barn sov.
Ja, og okay, så kan de fucking gå væk, altså. Ja, mors. Hvor min fucking sæle, mors? Godmorgen alle sammen, dagen efter. Hold kæft, den aften i går, der skete godt nok mange ting. Men vi er levende, og klokken den er lidt over 10, og ja, vores strøm er gået. Og jeg tror, den er gået i hele bygningen her. Der er ikke noget, der virker, heller ikke køleskabet eller noget. Jeg tror faktisk bare, vi skal ned til poolen. Ja, vi havde lige en lille fight med et britisk par, lige på den der lille bitte sti. Myrna, hun havde lige misforstået, men ikke kunne gå to på samme tid, især ikke, når den anden part havde en trolley med. Så Myrna kommer til at gå lidt ind, men så går hun sådan ind, så de kan komme forbi, og så siger hende der dame totalt passivt aggressivt til Myrna, Jesus. Og så startede diskussionen bare, for det gider vi fandme ikke finde at sige, og Myrna divede sig selv, siger bare tilbage, Jesus. Og jeg var sådan, kig på hende også, Jesus. Ja. Det er ikke noget, Jesus mig. Og så stod de og snakkede rigtig grimt til os lige foran os, og så var jeg bare sådan, excuse me. Fordi de skal ikke tro, at bare fordi de har en trolley. Altså, det var ikke meningen, at vi skulle være onde og gå ind, og altså, vi havde bare lige misforstået distancen på den der lille bitte sti. De skulle bare lige slappe lidt af. De skulle bare lige slappe lidt af, altså, prøv at høre. Men så fik vi også en svine af dem. Jesus. Ja. Hvad front? Og så sagde ham der mand, look at her. Og så bare, look at you, yo. Big fat pig. Så er dagen ud med noget lækker morgenmad. Nu har vi lige fundet en morgenmadsbuffet. Så har vi lige været op ved buffeten og taget noget lækkert morgenmad. Mine har også lige lavet en lille tallerken her, så nu skal vi bare spise, for vi er faktisk meget sultne. Vi er faktisk lidt hangry. Hvad var det, vi sagde klokken 4 ind 3 nat? Vi var oppe af en grilled cheese i morgen. Og så vågner man. Og så virker strømmen bare. Så er der ikke noget strøm. Altså, hvad for? Hallo? Jeg er lige at gå på vinduet, det vil være. Ej, for helvede. Helikopter, og det er bare lige, når man skal ned med korteletten, at det er heller koldt. Jeg kan ikke rykke mig. Vi sprøjter på divan. Altså, den her uge, den er altså helt vildt stor. Skal lige svømme nogle baner, så ses på den anden side. Hey guys, så det er altså lige nogle timer siden nu. Klokken den er faktisk lige ramt 7. Klokken er 19. Vi var faktisk bare ved poolen hele dagen, og så tog vi hjem, og nogen fik lige en middagslur. Altså, det går da helt amok, det her. Sagen er den, at vi bare har været lidt på hotelværelset og sådan noget der, men nu har vi simpelthen fået gjort os klar, fordi nu skal vi ud og spise, og jeg er faktisk virkelig sulten. Helikopter! Jeg tror, vi har fået solstik, og vi er overtrætte. Vi går nu. Ej, hvor pænt. Nej, du skal lige være glad. Så er vi lige kommet ud. Ej, overvej det lige. Man føler, altså, jeg føler virkelig ikke, det er en ægte by, det her. Det er en Lego-by. Det ser bare så surrealistisk ud med de der palmer og lyset og alle restauranterne og butikkerne og ja.
Vi havde snakket om at tage på noget steakhouse, så vi har lige fundet det her sted. Lad os bare gå derind. Skal vi ikke bare gøre det, Pia? Hvis man kan. Så nu har vi fået vores mad på det her steakhouse, og Mina og jeg, vi har fået en American cheeseburger. Det er så bare ikke lige deres specialitet, men altså, du ved, det går. Den var slet ikke her på billedet, altså overhovedet. Katrine får nogle lammestykker. Ja, og lige hun får en ribeye. Jeg tror, at statuslaverne alle skal starte. Status er, at vi nu står her, og før de danser, får en lille svinger. Vi skal have en lille is, og så skal vi hjem og sove. Tak. Og lige er vi puttet ind. Vi nu holdt om hjernen. Gjorde I? Ej, kæresterne. Det ville hun have det så dårligt, så jeg følte, at jeg skulle passe på hende. Mig Louise sagde, godnat og forhånd. I sagde I bare, læg hovedet i seng. Og det var GN Streak, ja. Så er der sgu is. Og jeg har lige fået sådan en her med to kugler, og det er chokolade og jordbær. Hvilke kugler fik du? Chokolade og en After eight. Skud til momse. Hvad smager sult af? Hvad smager det af? What is it? Det er cotton candy, det er candyfloss. Hvad får jeg smagt meget godt? Klokken den er 6 minutter i 10, og vi lige kommer hjem. Olivia og jeg, vi har lige taget opvasken, så jeg har vasket op, og så tørt hun lige af. Så vi lige har gjort klar, så vi kan spise mormad og lave mormad i morgen tidlig. Jeg elsker seriøst den her book series. 365 dage, den er seriøst en anbefaling værd. Og kan I se, jeg har allerede læst så meget der, det er næsten halvvejs. Og vi er altså på hvad? Tredje dagen, og vi skal være en uge. Så jeg regner stærkt med at få den læst på den her uge. Men den er seriøst spændende. Åbenbart. Det her, det var etteren. Det var den, jeg havde med til Grækenland, som jeg læste der. Den læser jeg nu. Og så er der åbenbart en tredje. De har nemlig lige filmet 365... Ja. De har nemlig lige filmet 365 dage part 2-filmen, som nok kommer på Netflix. Jeg ved bare ikke lige, hvornår, men de sagde 2022. Så det kan være, ja. Altså, jeg elsker den her film, og jeg elsker bøgerne, og den er så nice. Og jeg er nået til chapter 6. Du må da lige tage en lille kapitel nu, så. Ja, det kan være. I spent the following hours, days and weeks in bed. Og jeg siger, der er lige nogle lidt seksuelle scener i den her, må jeg sige. Det må du vel. Ja, lige warning. Meget eksplicite scener. Men jeg vil faktisk bare gå ud og fjerne min makeup og gøre os lidt sengeklam. Ikke, Olli? Nej. Og se, hvor flot det er. Så er der lige sådan en lille smart en her. Så er det on one. Godmorgen alle sammen. I dag der er det fred... Hvad? I dag der er det fredag den 18. marts 2022, og det er en god dag i dag. Det er det bare hver dag. Og lige jeg lige gerne vil stå og lave morgenmad, vi lige ristet noget toast. Vi har lige lagt et lækkert morgenbord ud her. Vi har fået købt en masse lækkert pølse her, lidt chorizo og sådan noget. Og jeg er i gang med at lave sådan her grilled cheese på panden til Myrna her. Se Myrna! Det er lidt svært at se, fordi der er virkelig meget sol, og det er ret lyst lige her. Men vi sidder lige ved poolen. Ej, jeg kan seriøst ikke se noget. Vi sidder lige ved poolen, og jeg har den gule bikini på i dag. Og Katrine, hun har lige været oppe og hente smoothies. 35 kroner stykket, og jeg har fået en anden med sådan nogle berries, og det smager virkelig godt. Men de har kun smoothies om fredagen, så det skulle selvfølgelig prøves i dag. Men ja, UV'en er på... Hvad er UV'en på? Sådan noget 5 eller sådan noget? 5? UV'en er på 5 lige nu. Vi får bare tannet. Hvad? Fik du det der med video? Hvad var det, I sagde? Ikke noget, det var en hemmelighed med os tre. Os fire her på turen, som der ikke skal videre på intranettet. Vi kan lige se vores lækre udsigt her. Palmerne, og det er simpelthen så lækkert. Der er lige en kæmpe pomfrit derhenne. Lever livet en helt normal fredag i marts. Ay. Kæmpe A. Sig lige hej. Hello. Hello. Slap nu af. Slap nu af. Hvordan må man zoome ind? Nej, det var ikke sådan. Nej, det var heller ikke sådan. Ah, har vi hende jo. Louise? Røber du løs? Hvad så? Det er bare en lille video. Vi har en strandet valg. Wow. Det var der, jeg snakkede om. Nå, mig? Selvfølgelig. Olli og jeg har lige valgt et sundt. Ej, vi har lige valgt at dele en pizza. Det er så meget en frysepizza, det der. Prøv at se, så ligger de der rigtige sne her. Kan jeg prøve at snide en, hva'? Det er derfor, det også går så hurtigt. Ja, men det er altså en frysepizza der. Nå, fuck det. Vi deler lige sådan en her til frokost. Så sidder jeg rigtig her og snakker til divan, og så sover hun bare, tror jeg. Og hun ligger på mine shorts. Lad os lige drille hende lidt. Hey Myrna, ligger du derinde under? Jeg ser nogle lukkede øjne derinde. Hun hader det her sted.
Ej. Nu vil jeg ikke være her mere. Nu vil jeg gerne op. Så. Jeg lever så. Skal vi gå op? Ja. Der er lige en banger på derude. Klokken lige nu, den er 18.30, og vi har alle sammen fået gjort os klar. Og hvor er du sort, Olivia, da du kom ind, ikke? Altså, dit ansigt er virkelig mutalt. Det er næsten vitterligt det, der er mest mutale på dig. Ja, men sådan kan det altid være. Skud til Kasper Kvist for generne. Nå, men vi skal faktisk bare til at ud og få noget mad. Jeg er faktisk også virkelig sulten. Er du? Ja. Nu er vi lige kommet ud på gaden her. Det er lidt gråt overskyet i dag. Og vi skal tage finde ud af, hvor vi skal spise. Og så har vi lige en lille plan om at se på nattelivet i dag. Har vi lige en lille plan? Men jeg kører den ædru, jeg skal ikke have en dag som forlod. Nej, der er oliveblæs lidt muset og lidt tømmermændsramt. Men ja, vi går i hvert fald bare lidt rundt her. Vi går op ad en gade, vi ikke har kunne prøve at gå op ad før. Og se, om vi kan finde et eller andet. Se os helt væk om 3 timer. Altså, de snyder lidt på billederne, men okay. Vi har lige taget os ved en anden lille restaurant, vi fandt her ud til havet. Og Olli, hun får noget lasagne. Og Myrna og jeg, vi har lige prøvet deres carbonara, men altså, jeg ved ikke helt, hvad det ligner. Og Mene får en Hawaii pizza, og den ser faktisk virkelig god ud. Ja, yeah. En Hawaii-dreng. Jeg synes, den der pasta, den smagte afskyeligt. Den smagte vitterligt af, hvordan den så ud, og den så ikke godt ud, så den smagte altså virkelig heller ikke godt. Nå, men så ender man jo lige her. Vi så lige, at der lå en McDonald's. Så jeg har lige bestilt 2 cheeseburger, og de andre skulle ikke have noget. Jeg fik min cheeseburger, og det her, det er CC Veronica. Vi tager ikke lige byen i dag. Det tror jeg ikke lige, der var stemning for. Og det var dernede, vi var. Der i tirsdags. Klokken den er 11:45, og vi er lige kommet med den her taxa. Og lige hun blev lidt for ædru nu den her gang. Altså nej, min dag var slet ikke fuld. Så jeg er simpelthen lige taget med Olli hjem, men det er også okay. Jeg følte mig meget ædru, da vi stod på gaden, men nu kan jeg godt mærke, det snuer lidt for mine øjne. Snuer? Og den virker bare ikke. Og dine flip-flops. Ej, og så er der en, der har vist. Ej, nej. En brit, der skårede mig med en cigaret, imens Katrina trådte min sko af, så jeg løb på et ben uden sko, og så kom jeg til at rive. Nu din shahat, der lå bare på jorden. Ja. Og så tog han min sko og løb den anden retning, så jeg løb der med én sko. Ja, for meget. Sorry. Sorry, Olivia. Det er så meget derfor, at forleden, da vi gik her mega fuld, så tør jeg de her sko af. Jeg husker, jeg tog dem af. Vi har et problem med det kort hernede. Hvis det der ikke virker, så er vi på spand. Og så har vi bare mødt en masse britter, der er kun britter hernede, så jeg får snakket en masse engelsk. Der er så mange britter og irer. Og hvem var ham der, der spiste din læbemad? Der var jo en, der spiste min læb. Han tog min labello læbemad. Så tog han den åbne. Og han tog en bid. Og han tog en bid. Og så tog han den hele vejen ind i munden. Så kommer han tilbage. Ja. Giv den tilbage. Han giver den tilbage. No. No, thank you. No, thank you. We don't want you, like, bitten. Lidt bom. Ja, og han var bare 25, og jeg tænkte, du tærer dig som en baby. Og han sagde til mig, jeg spurgte ham, how old are you? And han sagde, 15. Now it's time for a sandwich. Welcome home. Og klokken er bare så lidt. Hjemme i Danmark, så er den jo en time foran, kan man sige. Det kan man jo faktisk også sige. Plus, vi var ude klokken hvad? 20. Og selvom at klokken måske er 12:15, så er vi 12:15 derhjemme, så ikke dømme os. Er det mig? Ej, hvor er det varmt herinde, og det er vi nødt til lige at tænde på den her ventilator. Jeg siger bare lige, at mit ansigt, det koger. Altså, se hvor wet in the head I am. Yes. So now I want to remove my makeup, and then we just see, see you tomorrow. Bye. Bye-bye. Good night. Good night.
Hey guys, so i dag der er det lørdag den 19. marts. Klokken den er faktisk noget 1 eller sådan noget der. Vi stod op kl. 10. Vi var ude i går, de andre piger de var ude til klokken, hvornår kom vi hjem kl. 4. Men i dag er det faktisk lidt nederen, fordi at det er mega overskyet. Sådan, der er vitterligt ikke noget sol, så vi kan ikke rigtig sole os og sådan noget, så det er lidt irriterende. Der ligger lige en strandet mane der. Men I kan lige fornemme det her, der er vitterligt ingen sol, helt overskyet. Mane. Hvad så mane? Det er bare fordi... Nej, men det ligner en photoshoot det her. Prøv at se, hvor sejt det ser ud. Men Katrine ligger derinde. Snorkbobler. Snorkbobler, skal vi lige kigge. Men vi har faktisk fået spist morgenmad. Noget brød med chorizo. Hey, hun sidder der. Hun ligger derinde. Godnat. Og man bare er kvistet. Men det er også en god dag at være kvistet på, fordi der er ikke nogen sol. Og vi render faktisk bare lidt rundt og sådan hygger lidt. Jeg har ligget her i min seng og set lidt YouTube. Og så har jeg lige købt endnu en fitness guide. Bare 200 kroner. Så er der lige en 6 week, og her har jeg en 8 week. Den der skal jeg prøve, når jeg kommer hjem. Ready for summer. Det glæder mig til. Jeg ved ikke, om jeg er den ene, men når jeg er ude at rejse, bliver jeg altid motiveret til at lave så meget, når jeg så kommer hjem. Vi skal nok også ud og have noget frokost på et eller andet tidspunkt. Men lige nu, der er jeg faktisk virkelig søvnig. Men det er nok også bare, fordi man ligger lige her og sådan noget. Opdaterer jeg senere. Hurra! Vi spiser sushi til frokost i dag. Og vi skal lige ned og dykke in the ocean. Du er en lækker snegl. Tak, mamma. Kig en rød pande. Nå, klokken den er lige præcis 14, og vi er lige smuttet ud her. Vi går lige på den her flotte gade med palmerne. Og vi skal op og have sushi. Katrine er ikke lige med, fordi hun var mega træt, så hun kan ikke lige overskue det. Men vi er i hvert fald op på vej op og få det her lækre frokost. Status. Nu sidder vi på en sushi-restaurant, som vores veninde Emilie har anbefalet os. Ja, skud til Emilie. Så vi prøver at se, hvad der kan. Ja. Vi er spændt. Ja. Nå, det har vi sgu da ikke vist. Nej, det er på The House. Nå, thank you. Cheers. Cheers. Nu har vi lige fået vores lille tangsalat her. Ready to share. Så har vi simpelthen fået sushi. Hold da op. Lækker, lækker. Hvordan smager det? Klokken den har ramt 19, og nu sidder vi simpelthen på et andet spisested. Vi har faktisk bare været derhjemme og hygge og flække lidt mere af grin og få nogle grineflips og lave lidt TikTok. I hvert fald, vi sidder heroppe igen på sådan den der terrasse før. Der var vi sad helt derhen på den der Bianco, men nu sidder vi på en eller anden mexicansk restaurant. Mene, hun er her ikke lige, fordi hun lige var lidt træt, og hun var ikke sulten efter det der sushi, fordi det mættede virkelig meget. Og ja, så er det mig og Lue, der så kan spise igen. Ja, jeg kan godt spise igen. Så har vi fået en lille starter, og det er den her nachos cheese med lidt guacamole. Så jeg har bestilt tacos, og Lønner har bestilt quesadillas, og Olli har bestilt en god omgang spare ribs. Så vi er blevet færdige med at spise, og vi er lige gået ind i en tøjbutik, for der ligger sådan lidt butikker rundt omkring her også. Og vi er gået ind i den, der hedder Stradati Varius. Jeg har også nogle ting herfra, men de tager sygt lang tid om at bestille hjem, når man bestiller dem der hjemme i Danmark. Og så fandt jeg den her, så sygt sad. Der er lidt Balenciaga-vibes over den, og den koster seriøst 145. En grøn taske, det kan jeg ikke lade mig. Men den er også i hvid og sort. Så har jeg også tre singaduser lige fået shoppet lidt. Og happy det birthday. Det var ikke meningen. Myrna, hun har fået lige en bounce-is. Det har hun lige lyst til. Louise, jeg vil aldrig bestille en kokos-is, vil du? Vildt lækkert. Det er vildt undervurderet, faktisk. Har du overhovedet fortalt om deres velkomst hjem i nat? Nej, det er ikke. De bader hjem klokken 4 i nat. 4? Symphony! Ja! På højtaler. Løber rundt i huset, begynder at kokkerere, og jeg ved ikke hvad. Og mig og Lu, jeg vil lave en grilled cheese. Der havde vi sovet i 2 timer, og vi vågner bare begge to, og jeg får bare fremstammet shit. Og Lu, hun jeg skriver bare ind i gruppen, hold fucking kæft. Jeg var så i chok. Jeg kunne ikke engang læse din besked. Og så ville jeg skrive undskyld, så kunne jeg skrive indskud, og jeg kan overgå mig ikke ret. Den skulle vi lige snakke ud i morges, fordi ej, vi skulle ikke snakke den ud. Det var mig, der fik FOMO. Jeg blev bare lidt ked af det, for jeg havde også været med i byen. Ej, min stemme knak bare det hele. Åh, hold da. Det er så nuttet, når du siger ked af det. Så bliver man sådan helt selv ked af det. Jeg har det virkelig svært med den her vlog, ikke? Jeg skal se. Det er sjovt. Jeg skal se. Det der klip fra første dag i byen. Det har jeg sagt til dig. Det er en måde. Jeg går rundt sådan her. En is YouTube! Nu er det fint, hvor jeg er alle mennesker, som bare kan bede dig med. Hvad? Hvorfor er der folk så sure? Jesus! My
Altså, jeg ved ikke, hvorfor at folk er så sure. Han hvorfor skal hun sige, hey, my boy, du skulle ikke... Vi er i hvert fald på vej hjem nu, og vi er hjemme om lidt. Skal vi bare op og hygge og slappe af og sove? Og så ses vi til en ny god dag i morgen, hvor der forhåbentlig ikke er overskyet. Men noget sol, så vi lige kan tage en videre. Godnat! Godmorgen guys, i dag er det søndag den 20. marts. Vi er lige her, klokken er lidt i 10, og vi er på vej ned til poolen. Kan sådan er jeg, vi har valgt i dag, der skal vi lige have en mormorsbuffet, så det bliver lækkert. Og så skal vi bare sole i dag, fordi at... Ej, så er der nogen, der har lagt håndklæderne. Hvis der ikke er nogen, kan vi så ikke bare ligge der? Nå, vi har lagt os her. See you later. Skal vi gå op og få mormor? Ja. Og det er gået op for os, vi kun har to hele dage tilbage, og jeg troede sådan, at vi har 5 dage tilbage, fordi jeg ikke havde tænkt over det. Så nu skal der spenderes pengene, som jeg har gået og holdt tæt. Så har vi lige været ind og hente noget på vores tallerkener, og Mønne får lige en, hvad er det der, spejlpølsemad med agurk. Ja, det er det hele. Har aldrig set. Så solen er endelig kommet frem. Der er sgu ret mange skyer, men i hvert fald klokken den er allerede 2:45. Shit. Og vi har været op og købt is i poolbaren. Mønne får en, hvad er det, vandmelonsis. Og jeg får en anden, det var et lån. Det var næsten det eneste, der var for. Ja. Så klokken den er cirka 16, og vi besluttede os lige for, at vi ville tjekke stranden ud, fordi vi bor faktisk lige nede på stranden, vi har ikke været her endnu. Det er også fordi, nu blev den lige lidt overskyet. Ja. Ja, det blev overskyet igen i dag, fucking italiener. Men man har alligevel fået noget i dag. Ja, ja, jeg har også fået. Så I kan se, at det ser sådan her ud. Ej, hej Katrine. How goes, Katrine? Nu går vi lige ned og tjekker det ud. Ej, det ser da meget tropisk ud her. Ej, Mads! Jeg kom til at skrive Mads i stedet for nu. Jeg tænkte også, hvad fanden er M? What the fuck? Nej, nej! Det gamle YouTube-sange, vi brugte til lookbook. Jeg brugte den her så meget. Det er en af mine aller yndlings. Jeg venter lige på droppet. Så er der lige lidt hygge ude på terrassen med lidt Uno. Klokken den er 17. Er Uno egentlig ikke spansk? Godt. Uno betyder en på spansk. Overhængeligt. Lidt kulturelle her. Er vi klar? Hey guys. Hey. Så klokken den er 19:35, og vi har lige fået gjort os lækre og klar, og yes. Vi skal op og have noget mad nu, så vi venter lige herude på de andre piger. Og vi har fået gjort os klar. Vi skulle faktisk have taget Instabillet, men det er helt mørkt. Der er ikke den der flotte aftensol, som der plejer. Nej. Det er derfor, det er hurtigt mørkt. Så det er planen, og så ved jeg ikke lige helt, hvad vi skal efter endnu. Nej, men jeg tror, vi rammer nogle drinks, som vi har til gode og sådan noget der. For det har vi betalt for, men vi tog ikke alle, så det kan være, vi rammer Jumping Jacks igen. Og jeg har det her på, som jeg købte fra Stradivarius i går. Den her skjorte og sådan den her grønne taske. Jeg synes, det ser ret nice ud. Og så indenunder, der har jeg sådan en top på. Hvor sidder vi? Prime Steakhouse igen. Og jeg har bestilt en ribeye igen, fordi sidst, der havde jeg en smule dårlig, så jeg kan ikke rigtig huske den. Så du nød den ikke så meget? Ja. Ja. Thank you. Så fik vi lige en lille bruschetta, som starter her. Så er bæstet kommet. Dagen er kommet, hvor vi skulle have spare ribs. Og lige fik det i går, så hun har taget den der bøf. Men vi andre, vi har sgu fået den her spare rib. Den er mega lang. Altså, den er lige så lang som en. Jeg overvejer, hvor meget der er. Ja, okay. Så den her, den skal sgu bare flæskes nu. Nu kommer din. Thank you. Godmorgen alle sammen, og velkommen til ny dag. I dag er det faktisk den sidste hele dag, vi har, og det er mandag den 21. marts. Vi sidder lige, mener jeg, nede på stranden. Vi har så ikke været hernede endnu, fordi der er en bestemt i gruppen, der er virkelig ikke ude på stranden, så nu valgte vi altså bare lige, vi tog bare lige hernede. Fordi der er faktisk ret lækkert. Det er ikke fordi, at det er sådan en helt hvid strand, men sådan, I kan lige se. Det er sådan noget her, og så sidder Maine lige der. Men altså, det er lidt irriterende, fordi solen er lige bag nogle skyer lige nu, og det er lidt kærtofuck af. Fordi at her, der er der helt blå himmel, og så er solen lige der.
blandt skyerne. Men vi sidder i hvert fald bare her. Jeg skal altså i vandet under med hovedet. Men vi venter faktisk bare på solen. Den kommer, og så måske senere, så tager vi op til de andre piger, der ligger ved poolen. Så vi har lige været på stranden, og nu er vi tilbage på vej tilbage til hotellet. Vi vil bare lige lægge vores ting, fordi at så hopper vi lige ned igen og tager en dukkert, for man kan rigtig gå for vores ting, fordi vi kun er to jo. Så vi går bare lige op og lægger vores ting, så vi kan hoppe ned og tage en dukkert, og så går vi op til de andre igen. Nå, men det er seriøst virkelig godt vejr nu. Solen er kommet frem, og I kan lige se. Ej, så pænt. Så er der lige vores enorme pool her. Så er det bare på pikhut i havet. Yes. Så, nu. Klokken den er 20 minutter over 1, og hvad skyet? Er vi enige? Hvad skyet? Men Myrna og jeg, vi får lige lavet en grilled cheese. Men den her er snart klar, eller hvad? Katrine hader stranden, så hun ville ikke på stranden, fordi der var sand. Så da vi kom tilbage, så tog jeg noget sand med og lagde det på hendes mave. Fordi at så stor en diva har man ikke lov til at være. Og så blev hun ikke super, og nu råber hun, at hun har sand et eller andet sted. Ups. Prank. Hvor er det, du har sand? Er det derfor, du går i bad? Så klokken den er 14.25, men vi valgte simpelthen at gå op for poolområdet, fordi at der var totalt overskyet og sådan begyndte at blive lidt koldt og sådan noget der. Lidt irriterende, fordi hvis der var mega meget sol i går og i dag, så ville vi få meget mere farve faktisk. Og ja, jeg har vendt min bikini omvendt, fordi jeg synes, det ser meget sejere ud sådan her. Men i hvert fald planen er, at jeg lige vil tage et bad, og så vil vi tage tøj på og gøre os klar og så gå ud i byen. Klokken den er 10 minutter over 16 nu, og vi er på vej ud. Vi skal lige ud. Det var som sagt bare mega overskyet, så vi kunne ikke rigtig ligge ved poolen. Men nu tager vi simpelthen ud. Vi har et bord på Bianco, den der restaurant, vi var på. Var det ikke første dag egentlig? Første dag? Anden dag. Anden dag. Den eneste tid, de havde, det var 17.30, så vi skal spise lidt tidligt i dag. Men vi skal lige i Zara og sådan noget der, fordi det er nogle butikker, der ligger her. Så vi tænker lige, vi går ud af døren, så har vi rigtig god tid. Så har vi et bord der 17.30. So that's the plan for today. Og i dag er jo sidste dag, så det er lidt ærgerligt, fordi vi skal rejse hjem i morgen. And with that British accent, we can't get rid of it. British accent, we can't get rid of it. Og jeg er meget bekymret. Den her accent, den ænker væk, når jeg kommer tilbage. Jeg har fået accent. Jeg har været i Tenerife i to uger. En uge. Og det er bare fordi, at Olivia har du sagt. Det er fordi, Olivia, hun er sådan en kæmpe fan af sin Olivia. Ja, pisse. Der kom det ud. Det er fordi, vi fandt ud af, at Olivia, hun har en fanpage. Olivia, er det rigtigt, at du har vist din patte til sin Elie, dengang du mødte ham på Ross? Olivia har vist sin nipples til sin Elie, dengang du mødte ham på Ross. Det er sødt. Det er virkelig sødt. Det er ligesom det er Angel. Rigtigt. Angel, hun har shaket patter for Jim Millian i fældepakker. Ja, det har du godt fortalt før. Det er fucked up. Hey. Okay, Trine, hun har hun har vist sin patter til Jamilia, men det kender det. Nej, Katrine viste sin tissekone til Anders Hemmingsen i H.C. Ørsted's Park. Nå jo, jeg kan godt huske, at jeg tænkte bare, hvad fuck foregår der? Du kan være sådan, hvad du ser, og hører bukserne ned. Vi gik, os fire, og så lige pludselig så kommer Anders Hemmingsen bare gående, og så viser hun bare sin hele kotelet. Ej, stop så, nu bliver det for meget. Kotelet, er det rigtigt, der var sat op i koteletten i dag tidligere? Det er fordi, har du stadig det i navlen? Har det okay. Mene har noget med navler. Jeg tror faktisk, jeg har hullet forbi. Fordi hvis jeg væsker et æble, så kan jeg ikke tørre ned. Det er for reals. Det er æble, der er sådan noget hullet. Jo, det har også toppen. Hvis jeg vasker et æble, så når jeg tørrer det, så kan jeg ikke nede i hullet, så får jeg ondt i maven. Altså ondt i navlen. Det der her, de har lavet. Det må jeg bare lige vise. Sig mig, hvorfor har du det sådan? A-I-M-B er i min boks. Nej, ikke har det sådan. A-I-M-B er i min boks. Sig mig, hvorfor hopper du sådan? Okay, er vi klar eller hvad? And remember Monben, because there is COVID-19 right down here. Sorry. Så tager vi lige en smoothie Bershka. Jeg står lige inde i prøverummet, og jeg har lige prøvet de her bukser, og de er seriøst så seje. Det er bare sådan nogle beige cargo bukser, men de sidder seriøst så sejt på en. Så tænker jeg, at jeg bliver på sådan en her i large, sådan så den er lidt stor i det agtige. Meget pæn outfit, faktisk. Og så skal vi lige i Zara. Vi har lige fået vores starters, så vi har fået lidt oliven, og Pien har fået nogle risotto-kugler. Smager det godt? Ja.
Og det her brød, der er lidt sådan noget lækkert hvidløg i smør, det smager sygt godt. Vi er mega sultne alle sammen. Spis, eller bliv spist. Det vil jeg gerne spise. Så har vi fået pizza her på sidste dagen. Ja, perfekt. Altså, lækkert, altså. Vi har virkelig prøvet at finde et sted, hvor vi ikke fik serveret en frysepizza. Ja. Og lige fortryder lidt sit valg. Det er stærkt. Jeg tror også, der stod hot salami. Og jeg har fået luftfrikadeller. Yes. It's okay, thank you. Så hey guys, klokken den er 10:15, og det var faktisk vores sidste dag, vi havde fået at spise alt muligt, og nu har vi bare været hjemme på værelset og flækket lidt for meget grin. Flækket lidt for meget grin. Nu skal jeg lige have snæv frokost, godnat. Jeg lige have snæv frokost, godnat. Det er faktisk frøken. Hvorfor er det, at sådan noget altid går ud over mig? Olivia, du kan godt lide det. Har du troet lige, du ville få en tungeslasker? Tungeslasker? Ej. Jeg har aldrig prøvet at snæve før. Nej. Ej, har du ikke? Har du aldrig prøvet at snæve? Altså, jeg ved... Altså, over sådan... Har du ikke? Ej, jeg har kun prøvet tandekys. I hvert fald, vi har alle sammen fået pakket. Okay, nu vil jeg lige gerne sige det her. Alle frøken fisk? Ja, det er det. Så vi har alle sammen fået pakket vores kufferter, og min ligger hernede, og frøken fisk, hun komplimenterede mig for, hvor flot jeg var til at pakke min kuffert. Synes du det? Det er fordi, du kan da prøve at filme min, så jeg tror, at alt vil være pænere. Er din herude? Nå, det her, det er frøken fisk kuffert. Yuki! Altså, den kan jo ikke lukke, når det er pakket sådan der. Pakker du den vitterligt sådan der? Ja, min er her. Så kan I se, alt er sådan pakket i room. Godmorgen alle sammen. I dag der er det tirsdag den 22. marts, og i dag er det hjemrejsedag. Hvad er klokken? 8:15? 20 minutter over 8. Og vi er på vej op til morgenmadsbuffet, fordi det har vi lige valgt, at vi gerne vil have i dag. Så det er lækkert. Mene, hun vil ikke, så hun er bare på vej at spise sandwich. Men i hvert fald, så der er vi i hvert fald bare på vej op, og jeg har min nye tøj på, som jeg købte i går. Så har vi været oppe og tage morgenmad. Flæsker lige noget mad inden flyovergang. Jeg tror, vi har en lille myrne herude, der står og tager afsked. Hvad skal vi gøre? Tak for en god tur. Tak for en god tur. Tak for en god tur, Mene. Hvad siger man? Det var så let. Tak. Der er en kommentar at hente her. Farvel. At rejse er en del af ferien. Ja, vi skal hjem med flymaskinen nu. Klokken den er 9:30, og vi skal med en bus 9:55. Se lige den blå himmel og palmerne fra en sidste gang her. Der er ikke nogen palmer hjemme i København. Farvel have. Ja, farvel have. Vi vidste ikke, vi ville få dig. Det har været en... Jeg har været så glad for dig. Ja. Det har været en fornøjelse. Glokken. Ja. Glokken. Så yes. Så mører der. Spis. De andre piger sidder herovre. Så har vi sgu ramt Lufthansa. Lufthavnen. Og nu skal vi simpelthen hjem fra en god charterferie på yes. En charter. Er der bøger, kan okay? Nu har man også brug for ferie fra sin vær, ikke? Ja. Klokken den er 11:15 eller hvad? Og nu skal vi prøve at finde noget mad, for vi skal flyve 5 timer. Så sidder vi her i lufthavnens kælder, eller hvad er det? Hold nu, der er kæft. Ja, der er en, der har fået corona på ferie. Alle jeg kender, der har været på ferie og kommer hjem, de har fået. Ej, det gør vi ikke. Vi sidder bare og venter på, at vores gate bliver shown. Ej, lige få den sidste tan her. Og Mene kom bare lige til at råbe pækhovedet. Og glem lige, at alle andre også er danskere. Hvad godt vejr i dag, og så var det så dårligt de andre dage. Faktisk eller de sidste to. Farvel, Tanne. Farvel, Tanne. Love you. Farvel palmer. Farvel solskin. Jeg tror lige, at jeg er sviser på langt. Jeg sviser mit soltæppe her. Ja, så nu sidder vi i flymaskinen på vej hjem til DK. Og lige og kæmpe sidder herovre. Overvej, hvor meget hun faktisk sover i den her blok. Der er 4 timer tilbage af den her flytur. Vi har allerede fløjet en time cirka. Så har vi Mene herovre. Helt alene, endnu en gang. Er det bare uheldigt med sæderne. Så er vi landet i DK, og vi er på vej ud udgangen her. Vi har fået vores kuffert her, og vi glæder os til at komme ud. Alle bliver hentet, undtagen mig. Det er fucking sundt. Nå, men... Det er okay, du bor tæt på. Ja, see you. 20, guys. Hey, guys. Nu er klokken faktisk lige rundet 20, og jeg er kommet hjem i min dejlige, dejlige hjem. Ude godt, men hjemme bedst. Hold kæft, hvor jeg er glad. Og den er bare helt clean, fordi at jeg ryddede op, inden jeg tog afsted. Jeg har det så underligt lige nu. Det er bare, at man er vant til at være sammen med mennesker konstant i en uge. Og så bliver man bare ikke hentet i lufthavnen af nogen. Og alle bliver hentet, og man står der alene. Og jeg tager bare en taxa alene hjem og tænker, jeg skal ikke engang hjem til nogen. Jeg skal vitterligt bare op til en tom lejlighed, der er helt mørk, som jeg selv skal tænde lys i. Lidt underlig følelse. Men i hvert fald, det har været en sindssygt god rejse. Det var lidt ærgerligt, at der var lidt
lidt overskyet de sidste to dage, fordi man kunne da godt lige have fået lidt ekstra tan. Men i hvert fald, hvis I har set hele vejen hertil i den her vlog, så gå ned i kommentaren og skriv Tenerife. Så ved jeg for det første, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig gerne takke dig for. Og så vil jeg også gå ned og hardreacte din kommentar. Men i hvert fald, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!